Den danske kongefamilie er ud af Glücksburg-slægten, som stammer her fra Lyksborg Slot, eller Schloss Glücksburg, som slottet det hedder på tysk. Det ligger lidt øst for Flensborg. Lyksborg er en rigtig hyggelig kurby, omgivet af skov og strand, ligger lige ud til Flensborg Fjord og cirka kun et kvarters kørsel fra Flensborg Centrum. Et besøg her i Lyksborg, eller en lille afstikker til Lyksborg, det lønner sig. Lyksborgs helt store attraktion, det er naturligvis slottet. Slottet var en del af den danske kongelige residens frem til 1864. Og en af de konger, der ofte kom her, det var Frederik den 7. Og han døde også helt nøjagtigt den 15. november 1863. Og det var så ganske få måneder før den fatale krig i 1864. Da Oldenborg-slægten uddøde, så var vejen til den danske trone så banet for Glücksborg-slægten. Den første danske konge, der var en del af Glücksborg-slægten, det var Christian 9. Og det var så dronning Margrethes tipoldefar. Lyksborg Slot er et vandslot, der ligger ude i en sø, men det er dog forbundet med land via en dæmning. Det blev bygget på ruinerne af Ryd Kloster, som blev revet ned i 1582. Og i dag da er Lyksborg Slot en af Slesvig-Holstens helt store seværdigheder. Det er blandt andet et yndet sted for nygifte par, hvor de kommer og får taget deres brudefotos. Inde i slottet der findes en stor samling kunstværker. Der er blandt andet antikke møbler, der er porcelæn og der er nogle meget smukke gobelinger, som her bag ved mig. Og nede i slotskapellet der ser man nogle rigtig flotte kalkmalerier. Der er også nogle rigtig ypperlige træskærerarbejder fra 1600-tallet, blandt andet på døbefonten og på altertavlen. Der er også andet i Lyksborg end Lyksborg Slot. Der er for eksempel stranden, og herfra der kan man se over til den anden side, over Flensborg Fjord, over til Danmark. Og man kan se op til Strandhotel, som er byens fornemmeste og største hotel. Hele turismen her i området den voksede frem under kejsertiden i 1800-tallet, og i 1878 der fik Lyksborg officielt status som kurby. Lyksborg ligger tæt på herlig natur. Man kan for eksempel tage turen ud til halvøen Holnæs, som er den nordligste spids i landskabet Angeln. Her kan man for eksempel tage cyklen, eller man kan også tage til fods herud. Her fra Holnæs, der går der en cykelfærge over til Bruunsnes på Broager Land, og så kan man jo skyde genvej i stedet for at skulle turen ind igennem Flensborg. Der ligger nogle rigtig flot klinter her langs Holnæs. Det er godt nok ikke Møns klint, men det er dog lidt derhen af. Cykelturen til Holnæs, jamen det er jo den sundeste vej at komme herud, så god tur.